Sebastian Dalsgaard, du starter kampen, spiller 27 minutter i en sejr over Horsens. Det er et dumt spørgsmål. Hvor fedt er det? Det var super fedt. Vi spillede fantastisk som hold i store dele af kampen, og det var derfor, vi vandt. Der var ikke nogen, der så ud til at på nogen måde frygte et Horsens-hold, som ikke har vundet, eller som ikke har tabt endnu. I går bare til dem. Vi holder os sammen og spiller som et hold, og hvis vi gør det, så dækker vi et fantastisk forsvar, og det er derfor, det kun scorer 64 point. Det er rigtigt, vi får roteret sindssygt godt i forsvaret. Hver gang de spiller en fri, så kommer der en ny mand løbende hen. Er det noget, I arbejder meget på i træning? Jamen, jeg ved ikke. Det er bare blevet en del af vores identitet nu, og det er et godt forsvar. Og så er det jo heldigt, at vi også kan score nogle point i angrebet. Du får smækket et par træer, ikke? 2 ud af 3. Og din skudprocent i år er ret god. Nu står der og smiler lidt, det har jeg godt forstået. Har du da regnet med det her for et år eller to siden? Nej, det havde jeg ikke. Men det er dejligt at få chancen, og så er det jo dejligt også, at skuddene går i, når jeg endelig får dem. Sebastian, tillykke med det. Tak for det.